Vores næste opgave handler om sandsynlighed. Vi får at vide, at vi har et kort spil, og så er spørgsmålet, hvad er sandsynligheden for, at vi trækker en femmer i første træk? Og for at løse opgaven, så skal du selvfølgelig vide, at i et spil kort, så er der 4 femmer. Så kan vi sige, at sandsynligheden for at trække en femmer er, der er 4 kort, og der er 52 kort i alt. Sandsynligheden er så 4 over 52. del. Det er simpelthen en brøk, vi opstiller her. Og for at gøre det simplere, når du opstiller en brøk, og hvis du gerne vil give et brøk som et resultat, så skal du altid lige finde ud af, hey, kan vi reducere vores brøk? Og måden man reducerer en brøk på er ved at finde ud af, er der en tal, der både går op i tælleren og nævneren. Det vil sige, er der et tal, der både går op i 4 og 52. Og lad os starte med at kigge på 4. 4 går selvfølgelig op i 4. Og hvor mange gange går 4 op i 4? Det gør det en enkelt gang. Hvad med 4? Går 4 op i 52? Hvor mange gange går 4 op i 52? Hvis du ikke lige kan regne det i hovedet, så er du nødt til at lave en division med trappemetoden. Der kan du sige, hvor mange gange går 4 op i 5. Det gør det en enkelt gang. Hvor mange har du brugt? Vi har brugt 4. Hvad har du tilbage? Vi har 1 tilbage. Så trækker vi vores total ned. Så står der 12 her. Så starter vi igen med at sige, hvor mange gange går 4 op i 12. Så siger vi 4, 8, 12. Det er 3 gange. Så skriver vi 3 her. Og så siger vi igen, hvor mange har vi brugt? Vi har jo brugt alle 12, fordi 4 gik op i 12. 4, 8, 12. Så skriver vi 12 her. Og så trækker vi de her to tal fra hinanden. Det giver 0. Så har du fundet dit resultat. Det vil sige, vi kan skrive 13 her. Det vil sige, vores sandsynlighed, som vi opstillede, hvor vi sagde, sandsynligheden for, at du trækker en femmer, er 4 over 52, fordi der var 4 femmer i et spil kort, som i alt består af 52 kort. Det reducerer vi, så sandsynligheden for, at du trækker en femmer, er 1/13.